skulle have spist det. Jeg hader fucking Vi får sgu da brug for proviant, mand. Nu er vi på tur, mand. Det er jo skødt, jo. Du skal ikke spise det der. Hvorfor går du lige ind der, hvor det... Helvede, mand. Var der ikke noget værre, der står? Nej, der var ikke noget. Skal vi skyde af inden? Lige nu skyde. Her kommer vi. Skal vi bare lige høre, om der er nogen derinde? Det står breach and clear. Eller... Ja, det er for vildt, mand. Prøv lige at tjekke det ud, mand. Jeg vil gerne hjem nu. Det her, det er fucking sindssygt, mand. Jeg vil gerne prøve hjem nu. Prøv lige at se, mand. Fuck, så dreng, der er sat her, mand. Vi kan da bo her, mand. Der er gas endnu. Vi kan jo lave alt muligt fuck her. Han har sgu da god smag, hva'? Men det er også meget fedt, at han har sådan en stol her. Ja. Ja, og udluftning. Det skal vi ikke tænke på. Det er mundt køkken. Det kan være, han bor her. Jeg tror, der er strøm i. Jeg synes, vi skal hente kanonen, og så smadre det lort her. Ja, det er en god idé. Det skulle aldrig på nogen brug, her, mand. Vi lægger det lort ned. Det gik sgu af derinde, nu. Det må ikke fandme undskylde. Hvad fanden laver du? Jeg sidder bare og slapper af. Jeg tror, vi vil flytte ind. Vi vil gøre lidt maling. Fuck, det var Ikke engang. okay. Jeg tror, ham der faktisk bor der, han lige kommer så bare ind i bilen og afsted. Det viser så, at det ikke var vores hus. Fy for satan, han blev sur. Hvad fanden var det? Kæft, en stor hund, mand. Det var da ikke en hund, det var en ulv eller et eller andet. Jeg vil gerne prøve hjem nu. Jeg har aldrig løbet så hurtigt, dreng. Det er selvfølgelig også noget. Ja, man kan sige. Det kan være, at vi skulle have tilbudt ham 50 for det vindue. Han er ikke YouTube, han ser det alligevel. Tror du ikke det? Nej, det håber jeg fandme ikke. Nej, det håber jeg fandme heller ikke. Prøv lige at holde ind på en restplads. Nej, for fanden da, vi kører nu, mand. Lad os snakke, når vi tager hjem til mig nu, og det er nu. Vi holder lige kæft, men vi kører hjem til mig, og det er nu. Nej, men det ved du da ikke en skid om, men så holder vi lige hernede. Mand. Nå, så skete der noget i dag også. Ved du godt, hvem det er, Sit? Nej. Jeg troede, det var skovens. Kæft, det var fedt. Jeg skulle have skudt hans køer i stedet for. Har du skudt den køer? Hvad skød du den med? Squash.